Så er vi ved at være halvvejs i ugens jobpatrulje, og indtil videre der har vi besøgt ca. 250 virksomheder, og vi har snakket med lige omkring 75 unge arbejdere. Og vi har kunne se, at vores tema om løn under sygdom, det har været meget aktuelt. Der er rigtig mange unge derude, som ikke får den løn, de skal have, når de er syge, hvilket de jo selvfølgelig har ret til. Og så har vi haft nogle tilfælde med folk, der mangler ansættelseskontrakter, og vi har set nogen, som ikke har fået den oplæring, de skulle have. Så man kan sige, at jobstrunden har stadig sin berettelse, og vi kører selvfølgelig resten af 28, så tag godt imod os derude.